Danpels er Danmarks mest kvalitetsbevidste og økonomisk effektive pelseri. Processen hos os er tilrettelagt, så den giver dig den bedste bearbejdning af skindene og sikrer dig det størst mulige økonomiske udbytte. Vi har gjort det nemt for dig. Sammen laver vi planen over, hvornår du vil have afhentet dine mink. Forud for afhentningen sender vi dig praktiske plastikkar til at transportere minkene i. Og efter aftale bliver de afhentet af vores vognmand. Danpels er centralt beliggende i Himmerland med let adgang til og fra motorvejen. Når minkene ankommer hos os, tæller vi dem på vej ind i kropstrumlen og igen, når de kommer ud. Vi behandler altid minkene holdvis. Det sikrer, at dine skind holdes samlet og ikke bliver blandet med andre. Når minkene skæres op, bliver de nøje placeret, og en laserstråle viser, hvor snittet bliver lavet. Det betyder, at opskæringen bliver ensartet, og at skindet bliver fuldt udnyttet. Minkene bliver flået af erfarne medarbejdere. Vi lægger stor vægt på en stabil medarbejderstab, og at alle medarbejdere ved, at hos Danpels er kvaliteten i højsædet. Mink med bidskader og eventuelle fejl lægges til side. De bliver senere behandlet for sig selv, men registreringen af dem gør, at værkføreren hele tiden har overblik over processen og styr på kvaliteten. Vi har flere skrabemaskiner, og hver maskine er indstillet til enten at skrabe hanner eller tæver. Det betyder, at alle skind bliver skrabet optimalt. Vi overvåger skrabningen nøje og justerer maskinerne, så skindene altid bliver skrabet optimalt. De skind, der har små fejl, behandler vi individuelt. De bliver skrabet på en roterende skrabemaskine, der skåner skindene, så de ikke bliver yderligere beskadiget. Efter skrabningen bliver skindene tromlet på ledersiden. Det gør dem helt rene for fedt og savsmuld. Og det giver en god klæbeevne og strækkeevne til tagningen. Nu bliver alle skind kontrolleret. Eventuelle flapper og rester af kød klippes af, og kvaliteten af skrabningen bliver tjekket endnu en gang. Det er dig som kunde, der bestemmer, hvornår dine skind skal færdigbehandles. Der er økonomiske fordele for dig ved at udsætte tagning og tørring. Vi kan opbevare skindene på frost, indtil du beslutter, at de skal færdigbehandles. Inden skindene skal tages, bliver de først vendt, samtidig med at de suges ind i en miljøtrumle. Miljøtrumlen indeholder opvarmet savsmuld. På den måde bliver renseevnen meget bedre. Skindene renses på hårsiden, og de slutter i nettrumlen, hvor de bliver renset for savsmuld. Herefter bliver de suget videre til vores taneri. I taneriet har vi en tanemaskine til tæver og en tanemaskine til hanner. Det er her den gode bearbejdning på ledersiden og en lige opskæringslinje viser sig. Dette gør nemlig, at vi har det bedste udgangspunkt for optimal tagning af skindet. Her foretages også jævnlige stikprøver for at holde det høje kvalitetsniveau. Skindene vandstryges. Dette er med til at give den sidste finish på skindene. Skindene køres nu til tørring. Vores klimaanlæg sikrer en præcis tørringsproces med ensartet luftfugtighed og temperatur. Hannerne tørres i 56 timer og tæver i 36 timer. Skindene gennemgås en sidste gang, og her kontrolleres kvaliteten af pelsarbejdet.
Vi er et kontrolleret pelseri, og vi pelser i samarbejde med Copenhagen Fur. Vi udfylder dagligt pelsrapport og lægger stor vægt på at producere skind af en meget høj kvalitet. Den kvalitet sikres dels gennem vores egne procedurer, men også gennem stikprøvekontroller af Copenhagen Fur. I auktionshuset udtager Copenhagen Fur også stikprøvekontroller fra vores kunder. Skindene er nu klar til udlevering, eller vi kan levere dem direkte til auktion. Hos Danpels ved vi, hvad der er vigtigt for dig. Vi kender dine forhold og tilrettelægger derfor behandlingen af skindene, så det passer bedst muligt for dig. Det gælder hele vejen igennem processen, lige fra afhentningen til tidspunktet for tagning og levering. Hvis du er klar til at få behandlet dine skind på den bedst mulige måde på Danmarks mest moderne og professionelle pelseri, så er vi her for at hjælpe dig.